cheek for effort, honey. Kostia, ja, min förringning av skeden och för det är i ons rättsätter jag om ditt äta på den här rosalt stövlig rubbäne utgiv orast i ditt ille skor givet. Där vill vi med utspillade kampe, lysstivade och särdeles aktiv foran äldres øyne. Och vi kan därför oroligt spinne och livrämmen in och gör jag klar till denne hederkyst. Men, det er ikke blot kødderkampe, I kommer til at se. Nej, nej, han ser jo ikke frygt om, at der skal være optøj i gang blandt nogen af fruentrinerne. Ja, han tror det vel næppe, han har aldrig hørt noget i sin men, nu nok om det. Skubt i visselen, spændt med rømmen, klap grisen, træk ham i maven, og gør jeg klar til denne her kønne spisekamp. Men det sker nok om et givende øjeblik, så vi har ingen som helst grund til at gå nogen som helst steder. Så kan vi godt nøjes med at kalde ham for Ridder Syd. Så undgår jeg også at blive så hæs. Men en enkelt ridder gør ingen ridderturnering. Det gør knap nok en våben opvist. Derfor til ære for de tilstedeværende. Han kommer fra det kolde, det barske, det mørke. Fra midnatsriget højt mod nord og hele vejen herned. Han kender ikke til frygt. Han vælger sin krig og kæmper til slaget er vundet. Han er stærk og hurtig som nordenvinden. Og her er han, herr Erkespliten von Lautenboomer! Til de af jer, der ikke er gode til udenlands, så kan han blot fra Rødovre Nord. Nu vel, vi har fået præsenteret forskellige deltagere, så vi springer hurtigt i gang med den her Rødovre turnering. Måske skal dagen være her for at feje banen. Fra den smeltede lager i jordens indre, til det kølige måneslys i søens spejl. Fra vindens sus i skoven og regnens trummel på taget kommer hun. Hun er her i dag for at vise, at visdom er lig med rå styrke, og at kvinder er lig med mænd. Hun er Leonora Rosenstum. Ja, giver I mig. Men til sluder har jeg aldrig hørt en kvinde med en ridderturnering. Hvad er det for noget fisk? Det næste bliver, at vi skal se at ride rundt på små kattekillinger eller noget. Det gør hun jo også! Nu vel, ridderturneringen er blevet erklæret startet, så startet det er den gud hjælp mig. Den første af øvelserne, vi skal igennem. Ja, vi skal igennem nogle øvelser, bare for at være sikker på, at ridderne er faktisk rigtige ridder. De skal nemlig her med sværet kappe hovedet af de her skumle mørke typer her. Ridder Syd, hvis de vil starte en gang. Hvor er det,
Ja, der var jo en stor stige på, men ikke særlig meget kraft. Måske kunne de forvise de her herrer, hvordan det er, man faktisk hugger hovedet af. Ridder og søde, hvis vi starter en gang. Vi har ikke en lille sikker på, at de også kan samle et hoved heroppe eller to. Men man giver dem brød 3 gange om dagen, og hvad får man? Svatmikker og svatmose. Hansen, stå stille. Det gør overhovedet ikke ondt at få et svær i hovedet. Jeg garanterer det. Ridder Nord, lad os se dem hakke lidt til her. Ridder og søde!